hyler og skriger som en gris, du. Ikke, Thomas? Gør det ikke? Du hyler og skriger som en gris. Hej. Hej. Glæder du dig til i aften? Ja. Hjertelig velkommen. Nu har vi lov at lave sjov med dans og sang og trommen, for nu er julen kommet. Og så begynder showet. Her er jeres små venner, Chip og Chap. De vil fortælle jer, hvordan de... Hvad laver du, Thomas? Thomas. Thomas. Hvad laver du? Hvad laver du? Du skal finde ordentligt pladsen, så det ikke stikker. Skal være på hovedet. Har du ikke fået din næsehue med, Thomas? Jo, jeg kan ikke bare ikke smide. Nå. Hold fingrene væk. Jeg kan se et stort kort, Pia. Det er stort. Det er stort. Hvor skal de Tyson skulle? Okay, lys, fordi der kan jo ikke have lys i træet. Derfor. Ej, Thomas, tak. Dem skal du vist ikke til. Det var meget galt. Ja. Men jeg kunne vide, hvor meget der skete, det ved jeg ikke. Hvad har vi der på? Nu bestemmer jeg mig altså. Det er altså en kvart, jeg nu har lavet, ved ikke? Jamen, jeg har taget 2 kvart med. Ja. Jeg ved ikke, om det er nok. Eller om det bliver... At den ene her. Thomas. Hvad? Ja. Glædelig jul. Det er selv glædelig jul. Hej, Maiken. Hej. Hej, nu kommer vi. Det Maiken har også nogle sko lige. Nå, har Simone også fået sådan nogle? Ja. De er søde. Hallo. Hallo. Thomas. Kæft, hvor er du sød. Ja. Jeg kunne også tro, Maiken, hun har glædet sig. Ja, hun har også blevet klippet pandehår. Ja, hun har fået klippet lidt pandehår, tror jeg. Ikke også, Maiken? Ja. Mona, du kan godt lægge de der gaver ud under træet. Bare tag dem op i posen og lægge dem over. Det er så... Jeg har ikke
Så tager Thomas væk. Nå, Der kan hjælpes af. ja, det var da en god idé. Den har en lille sløjfe på. Ja, Ja, det er du også. Og min nakken. hvad? Skulle I ikke lægge de der pakker under? Jo. Se, så kom Svend i to. Så kan jeg filme. Kom så. Jo, Simone. Det er da så sjovt. Så må Maiken gøre det. Så må Maiken gøre det. Så man skal hjem. Oj, ja, ja, ja. Hvor du Thomas kan være Ja. Den skal ned under juletræet. Her, Thomas. Det er en under vinden. Slut. Det er julet op for os. Ved du hvad, jeg har et julekort til dig. Det er til herrenissen. Prøv at se. Næsten. Og adresse Julsvægge 24. Det er Julsvægge. Der går ikke noget galt. Bare læs det, det kan du sagtens. Så sidder vi klar med PS'en fra dagen i dag, så vi nøjagtigt kan fortælle, hvad det er, der sker. En rigtig glædelig jul. Det er der i hvert fald ikke noget lumsk ved. Tværtimod, det skulle alle mennesker have. Nu ser jeg lige over. PS. Bare skal ikke bruge det hele, det skal være til 3 juledage. Ja, jeg gider ikke gå hen. Det var da bedre før. Altså, jeg gider ikke at se det julekalender. De kan ikke se det, hvis det er så dårligt nu. Stil den nu tilbage. Det er, hvor du stod. Nej, men det var bedre før. Sådan. Du kan låne min cykel. Det var du lånet godt, Forsman. Har han det? Skulle han lige købe julegaver, eller hvad? Du skal da ikke sætte og ryge i det. Hallo. Hallo? Hallo? Hello, good old Denmark. Here we are. Hvad sagde hallo, good old Denmark? How are you, Denmark? Der er han. Se. Hvad dig? En gammel nok. Stadig er du lærer. No. Hvad fanden forsøger du? Det er resterne fra de rige Hvad er du laver? Du kan tage. Jeg kan da ikke se at få spist færdigt. Det er ulækkert at sidde og se på, når vi andre er færdige for længe siden. Her er det. Synes du rent, du ser her, hvad? Nej. Jeg bruger lige at mærke nogle folder her. Det er dig. Ej, ja. Har du sådan nogle mærker? Er det sådan noget, der er sådan? Nej, lige skal. Ja. Han fotograferer. Hvad? Far. Hvad? Far. Det betyder far, hva'? Ja. Og far? Ej, hvor er de irriterende. Skal du en gang mere, Thomas? Skal mere? Skal du op? Nu går vi lige lidt. Nu går vi lige lidt. Nu går vi lige lidt. Og så skal vi Jeg piller I lidt herovre. en lille væggen til. Nej, nu kommer
Må jeg se, hvad der står på den? Det er rigtigt, og mig kan jo godt Og lide. denne her til dig, farmand. Ej, tak skal du have. Hvad står der her? Jeg kan ikke se det her. Prøv at se, hvad der står. Til Simone. Hvad står der her? Hvad står der her? Til Peter og Pia fra Jakob. God jul. Så må du lige tage den. Og jeg ved godt, hvem det her er til. Hvem er det til? Det er til mig. Det her hen, mens man kan se det. Det er til mormor fra Maiken og Thomas. Og gud, det er til mig. Jeg har nu op med det. Og hvad er det her til? Hvad står det her? Der står til farmor. Simone, Fra denne Simone. her til dig. Denne her til dig. Kom. Skal vi lige se, om jeg kan passe den lille hue? Se mig med den her lille hue. Og denne her er til mig. Jeg kan ikke passe den. Ikke, Thomas. Hvor gaver får jeg? Må jeg godt pakke den her op? Hvad står der, Pia? Der står farmor. Puha, jeg sveder. Puha, jeg sveder også. Det er Christoffers far. Sådan. Nu må jeg gerne. Maiken, det er henne på siden, der står 2 op af stablen. Men du skal være meget forsigtig med dem. Du må ikke tage op dem, vel? Puha, kunne jeg godt åbne en? Det vil jeg da ikke sige. Det vil jeg da ikke sige. Gør jeg? Hvad er det? Far, hvornår må jeg åbne julegaven? Far, du skal godt pakke den her op. Om et øjeblik. Nej, jeg er ikke død. Nu må du gerne åbne. Hvad skal vi nu altså have en meget sen ad gangen? Lad os se, hvad vi får. Det er ikke styrt. Så er der børnene. Jeg går før. Kom, Thomas. Skal jeg hjælpe? Kom, Thomas. Tissemand må du have. Skal du have den største først, Maiken? Hvad er det, Maiken? Hvor er Thomas? Hvor er det, der sidder meget stille? Er det her? Dejligt. Prøv at se, Pia, så vil jeg kigge på det. Ja, men det er igen. Nå, har du fået fat i et bælte? Men her er mere se. Ej, sådan den her, Jos. Der er særlig noget tøj til det der. Det er min pakke, Tommy. Ja, det er min. Ja, Der er også et rigtigt håndklæde. tag en af dine egne. Ja, det ved jeg. Det er også min. Flyt lige kassen. Fint pakke på det. Ej, det er Nå, det kan. Det er så det. Det er Peters pakke. Nå, det er Peters. Peter, kom over og din pakke. Nej, det gider jeg altså ikke. Det kan vi bruge hele dagen til i morgen. Det bliver nødt til at vente. Det går i stykker, hvis vi skal. Det er mærkeligt, at de ikke har skrevet på det, når det skal samles, så. Ja, men det er sådan en lille brochure til.
Nå jo, men altså, det står ikke udenpå. Nej. Far, må jeg ikke i morgen komme hjem? Prøv lige at spørge mig, hvis mor vil komme hjem til hende. I morgen? I morgen skal man da holde jul op i byen. Nå. Det er jo det. Det er det. Så skal der juleaften igen. Nå, du er Sæt heldig. jer noget. Nej, det er ikke klar med denne en. Nej, flot dukke den der, hva'? Ja, det er meget flot. Jeg synes, det var meget flot. Hvis det ikke var tøj, du har til den. Du er sgu ikke så dum, hva'? Thomas, lad være. Thomas. Se om den her. Sådan det. Ja, det var godt. Sådan. Fint. Put den af lige. Skal du prøve tasken med? Det skal du få, når du har kjolen på, ikke? Skal vi prøve sådan med sådan? Med den over skulderen. Så kan jeg have penge i. Ja. Så går jeg i. Hvor Michael hen? Der her. Hvor må Zergi have den der? Hvem er det til? Det er til farmor. Jeg tror, det er til farmor. Det var så billigt. Lige klippe hendes mærkeseddel af der bag Pia. Jeg synes, som om hun er til salg hele tiden. Det er så flot. Det er en ekstra nøgle i. Hvad var det? Er det ikke noget markist? Nu tog jeg så træt. Er det en god gave, du har fået? Ja. Glad for dem? Så er det godt. Bimsen. Kunne du ikke passe på det her billede? Hva? Jo. Så er det her. Ja, okay. Simone! Ja. Kom. Jeg skal lige have set den her først. Den her peanuts. Så er den ikke samlet endnu, Peter? Nej. Kan du ikke lige gøre det? Hvad? Det er flot. Sidst. Pia, sæt dig nu ned. Sæt dig så. Så, Pia, nu sætter du dig ned med mig. Så sætter Simone så hen til mor. Ja. Og så flytter du lidt tosset lidt. Jeg kløder lige lidt. Første gang var
sige. Ja, jeg hovedet med. Nej. Jeg tror, du har Også med et smil. Jeg tror simpelthen, du har taget skade af den der. Det Det er altså ikke. så jeg fik et billede. Prøv lige at sige et eller andet. Prøv at sige citron. Nej, det var et billede. Citron. Lige nogle billeder. Jeg gider ikke. Så skal have et billede. Nej. Kom nu. Nej. Jamen, har du puttet båndet i, børn? Nej. Hvor er du dum, mand. Det ligger på bordet. Ikke den røde kurv. Ja. Skal du danse, Thomas? Ja, skal Thomas danse? Jo, du skal. Så. Lige om lidt kommer han. Ej ja. Til mig. Til mig med dans. Thomas. Det var flot. Dygtig. I var ikke dygtige. Ja. Ja. Der er kun 2 minutter tilbage.
Hej, Maiken. Hej. Var det en god juleaften i går? Og du fik en masse gode gaver. Ja. Og det siger Thomas også, ikke? Lige om lidt, Thomas. Lige om lidt. Lige om lidt. Slår han? Lad være med det, Thomas. Hvor er Thomas' næse? Ja, hvor er Thomas' mund? Ja, hvor er Thomas' øjne? Øjne, ja. Hvor er Thomas' ører? Ører. Thomas, hvor er dit ører henne? Ører, yeah. Hvor er Thomas' hår? Hvor er Thomas' hår? Hvor er Thomas' hår? Flyt dig lidt. Hår. Yeah.